Hej, mit navn er Pia, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en meget lækker grillret. Det er hverdagsmad på grillen. Det er en krydret millionbøf med nogle meget få ingredienser. Det er nogle, du bare kan få fat i nede ved din lokale dagligvarerbutik. Det er en af dem, jeg elsker at lave derhjemme, for mine børn, de kan rigtig godt lide millionbøf. Især når den har lige det her lidt spicy twist her med nogle krydderier i. Det, jeg har valgt at bruge i dag, det er gulerødder, det er noget bouillon, så er det noget bredbladet persille, så er der oksekød, oksefars, så er der noget tomat og løg, og så er der kulør, olie og noget spidskommen. Og det er spidskommen og salt og peber, der giver lidt den her lidt mere spicy. Det skal laves i en wok på grillen, og jeg skal bruge den her Traeger Ironwood i dag til at grille på. Så har jeg gjort grøntsagerne klar, så de skal i wokken på grillen. Jeg har valgt at skære gulerødderne ud lidt groft. Lad skrællen blive på, jeg bare vasker dem. Jeg har skåret løgene ud også groft i både. Halveret jeg skærer det sådan lidt i nogle rustikke både. Så er der stadigvæk det her persille, vi skal have på til sidste pynt, så laurbærne skal i, når vi har fået sovsen vendt rundt med noget tomat. Og så er der selvfølgelig også oksekød. Bouillonen har jeg simpelthen valgt lige at bruge en bouillonterning hældt op i noget kogende vand. Så den er opløst. Man kan også bruge en flydende version. Det er lidt op til dig, hvad du har lyst til. Og jeg har så valgt at lave grove stykker i grøntsagerne. Og nu kan det godt være, at dine børn de ikke er sådan helt vilde med de her lidt store, grove grøntsager. Jeg synes jo, det er lidt en voksen version. Så hvis du har børn, der er en lille smule kredsen og ikke bryder sig om det her med grøntsager, så kan fiffe være, at du river simpelthen gulerødderne. Så vil de få samme farve som sovsen, så kan de ikke sidde og pille det fra. Og det samme med løgene. Hak det ud i meget, meget fin del, sådan helt små stykker. Så vil det også få samme farve, og så kan de ikke kende forskel på, om det er kød eller om det er lidt grøntsager. Så der kan man være lidt snedig, hvis man har lyst til det. Men nu er det klar til at komme i wokken over på grillen. Så er grillen klar til at kan sætte wokken på, og jeg sætter wokken ind til at starte med. Og som I måske kan se, så har jeg nu lige nogle kartofler over. Vi skal have en grov kartoffelmos til den her lidt krydrede millionbøf. Og opskriften kan I selvfølgelig også finde inde på backyardliving.dk. De træpiller, jeg har valgt at bruge til det her hverdagsmad, jeg griller i dag, det er simpelthen kirsebær. Og I kan se, at det er hernede i kammeret. Træpillerne. Og man skal selvfølgelig altid lige huske at tjekke, om der er rigeligt på, eller kigge på sin app på telefonen, om den trænger til at blive fyldt op, for det er så ærgerligt at gå tør for træpiller, mens man griller. Men når wokken er klar, så er vi også klar til at hælde kødet i. Jeg kører på de der cirka 200 grader, når jeg laver det her hverdagsmad. Det passer sådan meget godt til temperaturen, så du kan få switchet kødet af og putte sovsen på og få det lidt op at koge. Så er wokken ved at være varm nok til, at vi kan lige starte med at simpelthen bruge løgene en lille smule af. Så lad os få løgene i, og jeg starter altid med at hælde lidt olie på først. Bare helt almindelig olie. Lidt af det. Og så skal vi have de her lidt grove skiveskårede løg. Og så skal vi lige have dem her vendt lidt. Og det jeg egentlig gør hver eneste gang, det er, at jeg lige lukker låget, så de lige kan få lov at stå og brune lidt af. Så er løgene brunet af, og kødet det er klar til at komme i. Og så skal jeg også lige brunes lidt af. Og igen, jeg lader det lige passe sig selv og lukker låget. En vigtig ting, når man griller på en Traeger-grill, det er, at man altid husker at lukke låget. Fordi så holder du på varmen, og så får du mere varme på det mad, du nu laver. Nu er det tid til at få resten af ingredienserne i vores ligesom krydder millionbøf. Og det næste, vi skal have i, det er gulerødder. Og så skal vi have tomatsovsen i. Og bouillon. Jeg har cirka 3 dl i den her bouillon. Så rører vi lige en rund en gang. Så skal vi have lidt spidskommen i. Nu har jeg ikke målt det op, men det man lige kan gøre, det er lige at hælde det lidt ud, forsigtigt ud på din palet eller ske, så man ikke får for meget i. Voksne kan som regel godt lide, det smager lidt krydret, men mange børn bryder sig ikke om, hvis det har for meget en gennemtrængende smag. Så skal vi have lidt salt og peber i. Lidt grovkværnet peber. Og lidt salt. Og så er det faktisk klar til at stå og koge lige så stille ind, og at gulerødderne de bliver lidt mere møre. Men inden vi helt lukker låget igen, så har jeg lige lidt laurbærblad, jeg også vil putte i. Det er også med til at give den her lidt
gode smag til sådan en krydret millionbøf. Så lukker jeg låget, og så skal det bare stå og passe sig selv cirka en 20 minutters tid. Nu er det tid til, at vores millionbøf den er klar. Den er den her krydrede millionbøf med forskellige krydderier i. Men lad os lige kigge til det. Det ser ud til det. Med de grove gulerødsstykker i. Og laurbærblad. Men nu kan jeg jo godt lide, at farven er lidt mørkere. Så derfor putter jeg altså en lille smule kulør i. Og det skal man selvfølgelig være varsom med, for ellers så bliver den jo lige pludselig helt sort. Det skal den ikke være. Og hvis du gerne vil have en, der er lidt mere væde ved, så kan du jo bare tilsætte lidt mere bouillon. Eller bare en lille smule vand. Det er lidt, hvad man synes, hvor meget væde, der skal være ved. Nu kan I se, nu ændrer den farven en lille smule. Nu synes jeg, den er perfekt, så jeg tager den af grillen. Og når den skal serveres, man kan jo vælge at tage laurbærbladene op, men jeg synes faktisk, det er meget dekorativt og visuelt pænt, at de bliver der i, men det er sådan lidt, hvad man synes, man kan også bare tage dem op. Så pynter jeg lige med en lille smule af det her bredbladet persille. Og lidt salt og peber skal der også på. Og når den så lige er bare lige køle lige et par minutter, så skal jeg selvfølgelig lige smage på det. Så lige om et øjeblik. Så er det tid til at smage den her krydrede millionbøf. Jeg har også lavet en grov kartoffelmos til, og jeg synes som en samlet ret er det her rigtig lækkert at servere. Nogle gange har jeg gjort det, at jeg putter kartoffelmosen ovenpå den her millionbøf og bagte den lidt sammen ind i grillen, fordi så får det ligesom sådan lidt en sprød skorpe det her kartoffelmos. Men nu skal jeg lige prøve at smage på millionbøffen. Smager godt. Man kan smage spidskommen en lille smule. Virkelig lækkert. Har du også lyst til at prøve at grille lidt til hverdag? Så kan du finde den her opskrift ind på backyardliving.dk. Der findes også masser af andet inspiration. Så gå ind og kig og find, om der er noget, der lige passer til dig. Og ellers vil jeg bare sige rigtig god fornøjelse ved grillen.